Hej alle sammen, og velkommen til den 10. december og den anden søndag i advent. Lad os bare gå lige til sagen. På julekalenderen der sidder den simpelthen lige der. Det er spændende at se, hvad syne vi skal have. Det er simpelthen ganske almindelige chilikugler. Og det er en 6'er, så det er heller ikke så slemt. Så tror jeg, at vi tager 2. Uno, dos. Men ja, ganske godt. Smager fint. Ja, det er 6'er, så de smager ikke så meget. Men stadigvæk ganske fint. Lige nu der står min kone og kigger på mig udefra. Så jeg kan ikke lade mig at grine en lille smule. Hun ser lidt sjov ud. Men hun er meget sød. Men ja, 6'er. Ganske almindelig. Og ikke noget der. Så ja, stille og roligt. Vi må se, hvad der er igen i morgen. Hej. Lige inden jeg slukker, så har vi jo også det her, den anden søndag i adventsafsnit. Og det kommer lige her. Hej alle sammen. Velkommen til den anden søndag i advent. Det må så være den 10. december. Og ja, vi kører direkte på fra sidste gang af, så jeg har allerede fyldt glasset igen her. Så ja, bottoms up. Glædelig anden søndag i advent. Jeg tror, jeg bliver for sved på panden. Jeg har ikke engang siddet og sagt det. Ja. Jeg ved, hvad hold op. Det var simpelthen alt det for den anden søndag. Ja. Vi ses igen i morgen.